Hej med dig, og velkommen til den her videoblog. Jeg hedder Mette Holm, og jeg er psykolog, og jeg skal i dag fortælle dig om vanens magt. Hvorfor det er så dejligt at blive i vaner, der er rigtig dårlige og uhensigtsmæssige for dig. Og så skal jeg forklare dig om, hvordan du ændrer dine vaner. Og til sidst vil jeg lige runde, hvordan du så fastholder det nye og det gode, du er kommet ind i. Fordi vaner, hvis vi starter med vaner, altså vaner er jo noget, vi gør igen og igen og igen, og vi gentager det, fordi det er blevet en automatiseret proces. Det vil sige, det er noget, du ikke tænker særlig meget over. Din hjerne er faktisk rigtig dovne, det vil sige, at din hjerne kan rigtig godt lide ikke at bruge særlig meget krudt. Så når den kan få lov til det, så laver den ligesom sådan en ting, hvor den går ind og siger, det her det ved jeg udmærket godt, hvordan jeg gør, så det kører bare på automatpilot. Eksemplet er, når du kører bil, så tror jeg ikke, du tænker særlig meget over, hvor mange gange du skifter gear. Så hvis jeg siger til dig, hvis du i dag, da du kørte fra arbejde hjem til der, hvor du bor, skulle prøve at tælle, hvor mange gange du skiftede fra anden til tredje gear, så tror jeg, at du vil sige, det ved jeg virkelig ikke, eller jeg har overhovedet ikke nogen idé om, eller anden til tredje gear skifter overhovedet til tredje gear, om det må jeg have gjort, fordi... Men, da du tog kørekort i sin tid, der var det at skifte fra første til anden, fra anden til tredje, en vanvittig kompliceret proces, i hvert fald for mange af os. Og det vil sige, at du brugte rigtig meget krudt på at finde ud af på koblingspunktet, hvordan skifter jeg gear, hvordan gør jeg det her. Og der er du ikke mere, forhåbentlig. Så har du i hvert fald ikke kørt særlig meget bil, fordi du har fået en vane i forhold til at skifte gear. Du har fået en vane, som er blevet indlejret i din hjerne, hjernens bare energi, det er blevet til en automatiseret proces, og det er rigtig, rigtig godt. Så langt, så godt. Men når vi så får dårlige vaner, hvad er det så, der gør, at vi fastholder dem? Fordi så kan vi jo bare begynde at aflære dem. Og det er jo det, der er det svære, fordi når du har de her vaner, det vil sige, at du har fået lavet automatiserede processer, så er det faktisk rigtig, rigtig svært at lade være med at gøre det, du plejer. Fordi det er så dejligt trygt, og fordi du faktisk ikke tænker særlig meget over, det sker bare helt af sig selv, for det kører på et ubevidst niveau. Så når du skal ændre en vane, så skal du for det første blive bevidst om, hvad det er for nogle dårlige vaner, du har. Hvad det er for en dårlig vane, du vil ændre. Og når vi vil ændre noget, så er det næsten altid til fordel for noget, der er bedre. Det håber jeg i hvert fald, at det er. Så når du vil ændre en dårlig vane til en bedre vane, så skal du have fokus på, hvad det er, du skal gøre i stedet for. Det vil sige, at du skal have fokus på den adfærd, du vil fremelske, og så skal du prøve at slippe den adfærd, du er i gang med at være træt af, at du gør. Eksemplet er, at jeg spiser alt for mange Marsbar, jeg er så træt af, at jeg spiser for meget sukker, jeg er så meget træt af, at jeg ikke overholder mine kostplaner, jeg er hele tiden i gang med at spise negativt, eller forkert, og jeg er blevet træt af det, og jeg skal vel ikke rigtig, jeg kan ikke overskue den her diæt, jeg er på, fordi jeg har en vane med, at det er så rart at spise sukker. Det er en rigtig ærgerlig vane. Og hvis du skal ændre den, så skal du have fokus på, hvad der skal til for at ændre den, og det vil sige, at du skal jo begynde at have en positiv vane. Og en positiv vane er, at hver gang du rækker ud efter stikskålen, så skal du gøre noget andet. Om det er at rejse dig og stå op i 2 minutter, eller det er at gå på toilettet og børste tænder, eller det er at tage et stykke et eller andet, det skal ikke være noget med sukker i heller, men et eller andet stykke tyk gummi, eller drikke et glas vand, det er op til dig. Men du skal erstatte din dårlige vane, din negative vane med en positiv. Og for at vi kan ændre vaner, så skal vi gentage det 21 dage. Det vil sige, over 21 dage skal du blive ved med at gøre det, du her gør. Det vil sige, at din positive nye vane skal du blive ved med at være i, eller gøre, og have en adfærd i det positive i 21 dage. 21 dage er lang tid, og der kan sagtens gå 21 dage, hvor du egentlig ikke husker, at det er det her, du skal. Og derfor bliver det rigtig svært at ændre vaner. Det bliver rigtig, rigtig svært at ændre vaner, hvis du ikke i 21 dage kan gøre det her over and over and over again. Så hvis du ikke kan det, så er det en proces, der tager vanvittig lang tid. Kan du så det over 21 dage, det vil sige 3 uger, så er du begyndt at lære hjernen, hov, nu skal jeg jo bare ikke på automatik gøre det her, men der er faktisk noget andet, jeg også gør. Hvis det skal fastholdes og blive til en fast vane, altså noget, du gør positivt, så skal du gøre det nye, du gør fremadrettet først i 21 dage, og så skal du fastholde det i 10 uger. Når du har gjort det over så lang tid, så bliver det en automatiseret proces, og først der, det vil sige først 21 dage, og så derefter 10 uger. Det er der lavet undersøgelser, der viser, at det tager så lang tid at ændre en vane. Så derfor er det ikke bare noget, man gør. Derfor er det ikke bare noget, du kan ændre fra minut til minut, eller fordi du beslutter dig for at gøre noget andet i dag, så har du ændret det i morgen. Og det er det, der hele humlen ved det her. Det tager tid, og det kræver energi, og det kræver fokus, og det kræver, at du i den grad
ved, hvad det er, du vil, og du skal gide det også på de dage, det regner, eller på de dage, hvor sukkerskålen ser helt fantastisk ud. Så det var alt for mig her. Det var, hvad er vaner, og hvorfor fastholder vi de negative vaner? Hvad er det, du skal gøre for at ændre dem? Og når du har ændret dem, hvordan fastholder du så de gode vaner? Så tusind tak for mig. Jeg er som sagt psykolog Mette Holm, og jeg glæder mig til at tale til dig igen herfra. Ha' det rigtig godt så længe, og have en fantastisk dag.